Vi skal finde et procentdel af et tal, et x antal procent af et tal, kan man også sige. Og der har vi lige tre opgaver her. Når vi skal gøre det, så skal vi lave de her procent om til decimaltal, og så gange beløbet herovre. Man kan også gøre det på andre måder. Jeg viser lige den her måde. Så det vi egentlig gør, det er, at vi siger 31% divideret med 100. Så har vi det som decimaltal, hvor det faktisk giver 0,31. Og af, det betyder gange. Og så kan vi lige trække 250 ned. Sådan der. Og når man har tastet ind på lommeregner, så får man faktisk facit. Vi har lige tastet ind på lommeregner. 0,31 gange med 250 giver 77,5. Så jeg skriver 77,5 krone. Så 31% af 250 kroner er 77,5 kroner. Det samme gør vi herover. Stadig regner 87% op til decimaltal ved at dividere med 100. Og så står der 0,87. AF, det kan vi stadigvæk oversætte som gang. Og 315, ja, det er jo så stadigvæk 315. Og så er regnestykket 0,87 gange 315 kroner. Og igen, når vi taster det på lommeren, 0,87 gange 315 kroner, så har vi 274,05 kroner. Så det er lige med 274,05 kroner. De der 5 øre, der står her, det er jo selvfølgelig nærliggende at ikke regne dem med, og så bare skrive 274 kroner. Men det her, det er i hvert fald helt korrekt. Når vi så skal finde 125% af 620 kroner, så når vi dividerer med 100, så bliver det her tal, som vi fik her før, hvor der stod 0,1 eller andet, så kommer det selvfølgelig til at give 1,25, og det kan også godt lade sig gøre. Det kan sagtens være et tal, der er over 1, som det er her. Og AF er stadig gange, og 620 er stadig 620 kroner. Så igen, når vi så vil regne det ud, så har vi 1,25 gange med 620. Og det giver så 775 kroner. Sådan der. Så her er nogle eksempler med et forholdsvis lavt procent del af tal. Et lidt højere procentdel af tal. Og en procentdel, der er over selve beløbet, som man får oplyst i selve opgaven. Men altid dividerer med 100. Et eller andet sted i opgaven, når man skal finde nogle procent af noget.